الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن نحمد ونشكره ونستغفر ونستعين به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم محمد من شكر هنبي نبي صلى الله هن هغت تهيل تنفى وص تاك وص لوسان hvert eneste øjeblik, hver eneste dag, hver eneste time, året rundt. Og jeg var lige ved at sige dag og nat, men han har fritaget os om natten, når vi sover. Han alene anråber vi. Ham alene vender vi os til med vores behov. Og beder ham om at beskytte os imod den ondskab, der kan være i os selv. Og mod den ondskab, der kan være i vores handlinger. Hvad enten det er tilsigtet eller ikke tilsigtet. Og vi bekræfter vores tro på, at der ikke er nogen anden Gud end ham, ophøjet og almægtig, og at Muhammad sallallahu alaihi wasallam var hans ydmyge tjener og budbringer. Og vi tilskynder forhåbentlig først og fremmest hver især os selv, men også hinanden til taqwa, til at have ærefrygt og respekt for Allah, som Allah gentager det masser af gange i Al-Quran al-Karim. Eksempelvis, når han siger, A'udhu billahi min ash-shaytan ar-jim, Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tandur nafsum ma qaddamat liqad, wa taqullah, inna allaha khabirun bima ta'amalun. Allah formaner os til at have taqwa, og se på os selv, holde øje med os selv, være opmærksom på os selv, hvad det egentlig er, vi fremlægger til morgendagen, til yawm al-qiyamah, og have igen, siger han, at have taqwa, at have ærefrygt for Allah, fordi han ved godt, hvad vi foretager os. Spørgsmålet er, ved vi det selv? Allah siger i surat Yasin, أَوَلَمْ يَرَى الْإِنسَانَ أَنَّ خَلَقْنَاهُمْ مِنْ نُطْفَةٍ فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقًا قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. I de her linjer siger Allah, har mennesket ikke set, hvordan vi skabte det fra én dråbe sæd? Og alligevel er mennesket trodsigt, altså til trods for, at vi kommer fra så lille en ting, så er vi alligevel trodsige. Og mennesket finder på noget over for os. وَدَرَبَ لَنَا مَثَلًا. Altså, vi finder på ting, vi siger om Allah. وَنَسِيَ خَلْقًا. Og glemmer, hvordan det var skabt. Og spørger, hvem vil genopleve vores knogler, efter de er smuldret væk? Sig, den som skabte dem i første omgang, vil bringe dem tilbage til livet, og han er velbekendt med hele skabelsen. Det fortælles, at Ubay ibn Khalaf en gang kom til Rasulullah sallallahu alaihi wasallam med en forvitret knogle i hånden, som han så knuste imellem sine fingre, og så sagde han, Muhammad, påstår du, at Allah vil bringe det her støv tilbage til livet igen? Og Allah svarer ham jo her i Koranen og siger, se, det gør ham, som skabte dem i første instans, ham, som skabte mennesket fra sin oprindelse. Han bringer os tilbage. Kan han skabe os fra den der lille, bitte, mikroskopiske ting, der sker, når sædceller og ægceller mødes i livmoderen, så kan han selvfølgelig skabe os fra hvad som helst. Det er det, han illustrerer ved at sætte det op på den her måde. Husk, I kommer fra det der rene intet, den der fuldstændig usynlige sammensmeltning af to små bitte celler. I kommer fra det. Og så siger han, tror I virkelig ikke, at jeg kan bringe jer tilbage igen? Og selvfølgelig kan han da det. Når man kigger på mennesker, når man kigger på her, må jeg sige, muslimers samfund i dag, så hører vi tit folk, der ærger sig over nogle ting, som de på en eller anden måde har mistet. Jeg mistede min telefon, eller min kæreste er gået fra mig, eller min bil er brudt sammen, eller jeg har mistet mit arbejde, eller mit ben er brækket, eller et eller andet.
Og det er fint nok. Der er ikke noget galt i det. Altså, det er træls, ikke? Det er træls, når sådan noget der sker. Og det må vi også godt ærge os lidt over. Stort set det meste af det, vi ærger os det over, det er sådan nogle ting, som har med dunia at gøre. Det er sådan noget, som, når vi tænker på det, sådan en i en større sammenhæng. Altså, hvad er dunia? Dunia, det er 50 år, det er 70 år, det er et eller andet. Det er et eller andet overmål, som så pludselig er forbi. Hvis man nu i stedet for kunne gå ud og se, hvad de døde, de ærger sig over. Altså i stedet for, hvad levende ærger sig over. Det er jo det, vi kan se derude overalt. Så kan vi se og høre, hvad ærger levende mennesker sig over. Og det er sådan nogle ting der. Hvis vi nu kunne høre, hvad de døde, de ærger sig over, så ville det nok være en lidt anden sang, vi hørte derude. Så ville det, jo sådan noget, så ville det ikke være sådan noget som, min bil eller min telefon eller et eller andet. Så ville det ikke være sådan noget, de døde, de sidder og ærger sig over. Nej, så ville det være, hvad brugte jeg mit liv på? Hvad var det egentlig lige, jeg gik og foretog mig? Nu er jeg her, jeg er kommet ud på den anden side, og der er ikke noget, der er ingen hjælp længere. Og her står jeg og skal møde min skæbne. Vi er her i dag, fordi vi påstår os, at vi tror. Inshallah er det ikke kun påstande. Inshallah er det rigtigt. Vi tror på la ilaha illallah, Muhammad og Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Men spørgsmålet er den her nået længere end til tungen? I det øjeblik, vi har formuleret den med tungen, har vi så sat os på tungen, så den aldrig nogensinde når til hjertet og til at blive omsat sådan til vores dagligdag, vores liv og vores praksis. Det er jo sådan nogle ting, vi hele tiden skal spørge os selv, og jeg ved godt, det har vi spurgt 100 gange om. Og jeg bliver ved med at spørge det, og Fatih spørger det herfra. Vi spørger det alle sammen. Men det er jo fordi, vi skal blive ved med at huske først og fremmest os selv på det, og så hinanden på det. At det er, altså hele den her proces i dunya, den handler om akhira. Og den handler om at tage tingene alvorligt. La ilaha illallah, Muhammad og Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam. Inshallah dør vi med det. For læberne og i hjertet. Fordi det er jo i hjertet, det sker. Det er jo der, det sker. Altså det er jo der, islam for alvor forekommer. Vi kan jo sagtens møde en eller anden forsker, som har studeret islam, og godt ved, hvordan man siger, la ilaha illallah Muhammad og Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam. Men det bliver man ikke muslim af. Hvis man bare gør det som sådan en slags forskningsobjekt, og fordi man skal vise, at man kan udtale de der arabiske ord eller et eller andet, så er man jo ikke blevet muslim, fordi man har sagt de her berømte ord. Det gør man, fordi hjertet vil det. Og der skal vi jo hele tiden spørge os selv, vil mit hjerte la ilaha illallah Muhammad og Rasulullah, eller vil mit hjerte en hel masse andet? Vi har gode eksempler i vores historie. Vi har gode eksempler i den muslimske historie. Muhammad ibn Abi Imran fortæller, at han engang hørte en mand ved navn Hatim al-Asum, som var blevet spurgt, eller han spurgte ham, hvordan han havde nået det høje stade, som han havde. Og hans svar det var, jeg blev overbevist om fire ting, og lod dem bundfælde i mit hjerte. For det første, at der ikke er nogen anden, som vil opæde det, som Allah skrev til mig. Altså min rizq, den har jeg hos Allah, og jeg behøver egentlig ikke at være bange for, at der er nogen, der tager den fra mig, fordi den er skrevet hos Allah, og jeg får den. Så jeg kan være tryg i forhold til det. Dernæst, at de gode gerninger, som jeg skal gøre, er der ingen, der gør for mig. Så derfor skal jeg gøre det. Så godt som jeg kan, så hurtigt som jeg kan, så snart som jeg kan, og så meget som jeg kan. Fordi der er ingen andre, der gør det for mig. For det tredje, at døden kommer, når jeg mindst venter den. Så derfor skal jeg hele tiden være klar til at møde den. Og for det fjerde, at jeg på intet tidspunkt kan skjule mig for Allahs blik. Så jeg skammer mig over synden, mens han kigger på. Tænk, hvis man kunne få de fire ting til at bundfælde sig i sit hjerte, ligesom den her mand i den muslimske historie, han siger, de fire ting har givet mig en mulighed for at avancere i verden. De har givet mig en mulighed for at forstå både mig selv og mit liv og min tilværelse bedre, og dermed også at forvalte de her ting. Jeg er sikker på, at vi alle sammen kan blive enige om de her ting. Det er der ikke noget problem i, men er de kommet længere end til tungen eller til hovedet? Er de også kommet ind i hjertet? Eller er det bare lyde? Er det bare lyde sat sammen i
det, som vi kalder ord, så det giver mening i en intellektualiseret form, eller er det faktisk blevet til en dybere forståelse for meningen med livet? Det er jo det skift, vi arbejder med i islam. Det er med at få flyttet tingene til at blive en dybere mening med livet. Vi skylder tit verden omkring os for at sådan, finde på historier om os. Og klippe og klistre og sådan, vride tingene lidt efter for godt befindende. Der skal vi også spørge os selv, gør vi det selv? Tror vi for eksempel på den evige tilgivelse? Fordi Allah siger i Al-Quran al-Karim, قُلْ يَا عِبَادِ الَّذِي أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِنْ رَحْمَةِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. Hør mine tjenere, siger Allah. Hør mine tjenere, som overtræder i forhold til deres egne rettigheder. Fortvivl ikke i forhold til Allahs rahma. For Allah tilgiver alle synder. Og han er al-Ghafur og al-Rahim. Det står der i Koranen. Så tror vi på, at Allah tilgiver alle synder? Ja, det gør vi. Fordi Allah siger det i Koranen. Men hvis vi så læser videre, hvad han så siger i det næste ayat, så rejser han alligevel sådan en lille indsigelse. Ikke en indsigelse mod, hvad han siger der, men han siger, men der er jo nogle betingelser. وَأَنِبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ وَأَسْلَمُوا لَهُ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابِ ثُمَّ لَا تُنْصَرُونَ. Så vend jer i anger til Allah, og overgiv jer i fred til ham, før straffen rammer jer. For efter dette vil I ikke kunne få nogen hjælp. Så der er altså en betingelse her, at vi skal vende os til Allah, vi skal angre. Og angre, det betyder, at vi også holder op med at gøre de her forkerte ting. Det er ikke bare, jeg gjorde noget forkert, eller jeg er rigtig, rigtig ked af det, men jeg gør det igen i morgen. Nej, det er noget med at forstå, at anger, det er altså noget med at opgive de dårlige ting. Ellers så er det ikke en rigtig anger. وَاتَّبِعُوا أَحْسَنَ مَا أُنْزِلَ إِلَيْكُمْ مِنْ رَبِّكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابِ بَغْتَةً وَأَنْتُمْ لَا تَشْعُرُونَ. Følg det bedste af det, som er sendt ned fra jeres herre, før straffen rammer jer med en pludselighed, som I ikke kan forstå. Allah lover os altså, at på et eller andet tidspunkt, så hakker han til, og vi skal altså sørge for at følge det bedste af det, som Allah har sendt ned til os, før det sker. Og det er jo den proces, vi skal arbejde med hele tiden. Det er den proces, vi hele tiden skal være opmærksom på. Jamen, ja, Allah tilgiver. Det er vi ikke i tvivl om. Vi er ikke et øjeblik i tvivl om det. Men han stiller også nogle betingelser til os. Det er ikke betingelsesløs tilgivelse, vi taler om her. Det er en tilgivelse, der er betinget af, at vi rent faktisk gør det, som Allah siger, vi skal gøre. Og ikke, at vi gør en hel masse andet. Og så siger, jamen Allah, du har lovet. Ja, Allah har lovet. Men han har også stillet nogle betingelser til os. Og så siger han, antaqulu nafsun ya hasrat ala ma farratu fi jambillah. وَإِن كُنْتُمْ لَمِنَ السَّاخِرِينَ. Således at ikke en sjæl skal komme til mig og sige, min arme sjæl, at jeg var ulydig over for Allah, og jeg var sandelig en af dem, som fornægtede sandheden. يَا حَسْرَتِي عَلَى مَا فَرَّتُ فِي جَنْبِ اللَّهِ. Det her udtryk, يَا حَسْرَتَ, det er meget svært at oversætte. Der findes ikke rigtig sådan en tilsvarende. Det er virkelig sådan en fuldstændig, min verden bryder sammen. Det er den forståelse, der ligger i det. Jeg er virkelig, virkelig i problemer nu. Jeg er fuldstændig, der findes ikke andet end problem for mig lige nu. Det er det udbrud, der ligger her. Ikke? Det er det udbrud om, at jeg er fuldstændig mast. Er det problem, jeg står overfor? Fordi jeg kvarede mig. Det er det, som sjælen vil stå og sige, hvis vi kommer ud på den forkerte måde på dommedag. Så vil vores sjæl være klar over,
hold op, hvor har jeg altså bare kvejet mig big time her. Og det er det, Allah siger, tag jer nu sammen. Jeg har skabt jer fra den der fuldstændig mikroskopiske dråbe af ingenting, og gjort jer til det, I er. Tror I så ikke på, at jeg kan tage jer tilbage igen, og tror I ikke på, at jeg skal fælde dom over jer? Og tror I på, at det er ligegyldigt, hvad I gør, og så får I min tilgivelse betingelsesløst? Det er det, jeg spørger så. Han giver os vores rahma, det har han sagt. Men det betinges af, at vi forstår, hvad det er, han stiller et krav til os, og at vi faktisk gør, hvad vi kan for at leve op til dem. Det er ikke nok, at vi bare siger, at jeg er muslim, og jeg beder sådan, i hvert fald de fleste af mine bønner, og jeg husker også på Allah jævnligt, og sådan noget. Så kvejer jeg mig lidt en gang imellem. Måske lidt oftere, end jeg skulle, men alhamdulillah, Allah er ham, der tilgiver det hele, så no problem. Det er slet ikke sådan, det kører. Og det er først og fremmest mig selv, jeg siger det. Jeg siger også til jer, men jeg siger det selvfølgelig først og fremmest til mig selv. Fordi vi er alle sammen tilbøjelige til at tro, at om et eller andet sted, så har jeg vel midt på den grønne gren. Eller sådan noget, ikke? Vores nafs vil hele tiden snyde os. Vores nafs vil hele tiden snyde os, og derfor skal vi passe på, at vi ikke bliver fanget på det forkerte ben. Yahya ibn Mu'adh, rahmatullahi alayh, sagde om det her sidste vers, som jeg reciterede eller læste op, hvor sjælen, den, hvor Allah siger, at han vil ikke have, at der skal stå en eneste sjæl der og være så ked af det. Så siger han, den tåbeligste handling er, efter min opfattelse, at fortsætte i synd uden anger og håbe på tilgivelse. At man kommer nærmere og nærmere på udgangsdøren, uden at gøre noget som helst, og vente på at høste paradisets frugter fra helvedes frø. At man venter på at få en belønning uden at yde en indsats. Vi venter på belønningen. Inshallah gør vi det. Og inshallah kommer den. Men så skal vi altså også træde ind på vejen, og så skal vi holde op med at plante helvedes frø, hvis vi håber på at høste paradisets frugter. Vi skal ikke slæbe vores sejlbåd midt ud i ørkenen og tro, at vi skal sejle. Vi skal opføre os ordentligt og fornuftigt og forstå, at der er betingelser. Hvis vi vil have noget, så skal vi yde noget. Og der er ikke noget her, der er gratis, heller ikke hos Allah. Det kræver faktisk, at vi er på opgaven. وَاقُولُ قَوْلِ هَذَا وَاسْتَغْفِرْ لَهَا لِي وَلَكُمْ وَنَتُوبُ إِلَيْهِ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه طيبين وطاهرين. To hurtige her i anden del af khutba. Den første, jeg skal til Færøerne et ganske kort smut på søndag. Kommer hjem igen mandag. Hvorfor tager man til Færøerne en dag og så hjem igen? Jeg har aldrig været på Færøerne. Jeg kan egentlig godt tænke mig at se Færøerne. Jeg har bare ikke tid til det, så derfor gør jeg det ikke. Men jeg skal derop, fordi der er en fisker, en indonesisk fisker, der arbejder på et rederi deroppe, som blev taget af deres fangstdrej og trukket i havet, og han blev aldrig fundet igen. Så vi skal lave en janazah al-ghaib for ham på søndag. Allah yarham. Prøv at forestille jer, manden, han er indoneser. Han er født i Indonesien. Han er opvokset på Indonesien. Han får et eller andet job på en eller anden rejekutter, eller hvad det nu er, på Færøerne, og rejser sammen med 25 andre indonesere til Færøerne, og skal tjene nogle penge til sig selv og sin familie. Svup! Inden for 5-10 sekunder, så er han pludselig væk. Sugt ned i havet af et eller andet tons tungt fiskredskab. Og han er væk, og havet har slugt ham. Så hurtigt kan det gå. Og så uventet kan det komme. Altså, hvorfor skal en mand fra Indonesien blive taget af havet ud fra Færøerne, ikke? Det er den, vi alle sammen står overfor. Havet ud for Færøerne venter os alle sammen, eller hvad det nu er, der venter os. Men jeg kan love jer for, det kan komme så pludseligt, som det kom for ham. Han havde da ikke set den komme. Ja, selvfølgelig ved man godt, når man tager ud på en eller anden stor fiskefabrik ude i havet, at der er en eller anden erhvervsrisiko ved det. Men det er også ved at gå en tur på gaden,
der kommer en eller anden fuld bilist og kører en ned, eller der kommer en eller anden botnak og gør et eller andet. Altså. Så der er altid en eller anden risiko, når vi bevæger os rundt i dunja, og vi ved, at døden skal komme. Men den kan altså komme så pludselig, som den kommer, eller kom til den her bror deroppe i det færøske hav. Lige pludselig, så er han bare væk, og han er væk. De har ikke fundet ham. Subhanallah. Og det er den, vi hele tiden skal have et eller andet sted kørende deroppe, at vi ved ikke, hvornår det sker, og vi ved ikke, hvordan det sker, og vi ved ikke, om der overhovedet er spor efter os, når vi er væk herfra. Den anden ting, det er omkring hele den her snak om halal og ikke halal, og ny lov og forbud osv. Og, det er jo lidt i tråd med den krubbe, jeg holdt for nogle tid siden omkring den måde, vi behandler dyr på. Altså, er det godt nok, at vi slagter halal, hvis dyret har levet et liv i helvede? Altså, er det godt nok, at vi koncentrerer os om de der sidste 3 sekunder af dyrets liv, hvis dyret i virkeligheden har levet i en tilstand af dyrplageri i hele den tid, det har været levende? Det er jo lidt den samme diskussion, eller en forlængelse af den samme diskussion, der kører lige nu, hvor der er blevet indført et forbud imod, at man kan ansøge om tilladelse til at slagte uden bedøvelse. Faktum er, at der faktisk i Danmark er meget lidt, hvis overhovedet noget, af det, som ligger ude i slagterforretningerne, som har været slagtet uden bedøvelse i de sidste mange år. Der har været bedøvet med sådan en stun gun, eller hvad de kalder den, sådan en, der klapper dyrene på panden, og så falder de ned fuldstændig på samme måde, som hvis en bokser, han giver en knockout. Og det er jo lemad så i et eller andet omfang enige om, jamen, så er det for så vidt i orden, fordi det svarer til, at en bokser, han giver en knockout, og så ligger manden lidt og er stille, og så rejser han sig op og ryster på hovedet, så går han videre og siger, den sad. Det er den måde, langt det meste af det kød, der har ligget i slagterforretningerne, markeret som halal, det var slagtet på igennem rigtig mange år i Danmark. Den eneste forskel, der er sket lige nu, det er, at nu kan man ikke længere ansøge om tilladelse til at slagte uden bedøvelse, hvilket der har været meget få, der har gjort igennem de seneste 10 år. Så der er ikke et problem med det kød, der ligger derude i dag, hvis ikke det var der i går. Fordi kødet er slagtet på samme måde. Det er fint, at der er nogen, der rejser debatten. Det synes jeg er en god ting. Fordi der er ingen tvivl om, at det her, det sigter helt specifikt ind i mod muslimer og halal-slagtning. I et land, hvor man tillader for eksempel en upassende omgang med dyr. Hvor man tillader, at dyr bliver produktgjort og lever et liv i helvede. Hvor man tillader, at 25.000 smågrise dør hver dag, fordi man har sat produktionen op. 25.000 dør hver dag, fordi man har sat produktionen op i et gear, som ikke kan håndtere alle de enkelte små dyr, der bliver født. Og så videre, og så videre. Så har det jo ikke noget med dyreetik at gøre, når man pludselig begynder at snakke om, at man ikke må slagte dyret uden bedøvelse. Det har ikke noget med dyreetik at gøre, for det, hvis det var det, så var der nogle meget, meget tungere emner, som man skulle tage fat på før det her. I særdeleshed, fordi der absolut ikke er noget klinisk eller empirisk belæg for at påstå, at dyret lider ved halal-slagtning. Tværtimod er der masser af empiri, der viser, at det ikke gør det. Så det har ikke noget med etik at gøre, det har ikke noget med dyreetik at gøre, det har ikke noget med en humanitær holdning, eller hvad man nu siger, en animal holdning, eller hvad sådan noget det nu må hedde, når det er med dyr at gøre, i forhold til slagtning. Det har slet ikke noget med det at gøre. Det har noget at gøre med, at der i Danmark er kræfter, som fortsat arbejder på en eller anden form for hets imod islam og muslimer. Det må vi så tage til os og sige, jamen sådan er det, og det kan vi ikke sådan lige her og nu ændre på. Men det er fint, at der bliver rejst en debat, og det er fint, at der er nogen, der forsøger at gøre noget ved det. Man skal bare ikke tro, at om man så samler de 20.000, nu tror jeg faktisk, de er nået over 20.000 underskrifter, om man så samler 200.000 underskrifter, så ændrer det altså ikke på noget som helst. Den lovgivning, den er sat i værk. Man kan ikke ændre på noget i den forbindelse. Så skal man ind og
på en eller anden måde får så meget indflydelse, så man kan stille et nyt lovforslag om, at det så skal være tilladt igen at slagte på den måde. Men at begynde at tro, at man kan ved en eller anden underskriftsindsamling ud på Facebook få politikerne til at trække en allerede vedtaget lov tilbage, en lov, som der i øvrigt er en stor, eller en eller anden form for folkelig, eller populistisk, eller hvad det nu er, opbakning til, det er fuldstændig at stikke sig selv blå i øjnene. Det kommer man ingen vejen med. Man får rejst en debat, og det synes jeg er godt, men man skal ikke tro, at man ændrer noget som helst ved det, fordi det løb, det er kørt. Der skulle vi have været ude med det, som man i en større dansk virksomhed kalder rettidig omhu. Vi skulle have været ude med noget lobbyarbejde allerede for et år siden. Vi er ikke gode til vores lobbyarbejde. Jeg ved heller ikke, om vi skal være det. Men vi er det ikke. Det må vi konstatere. Vi har ikke de apparater, der skal til for at påvirke politikerne. Vi har ikke alle de der maskiner, vi kan sætte i spil for at påvirke politikere og meningsdannere og journalister og det ene og det andet, sådan at vi får svinget tingene over i vores favør. Vi gør det, som vi også gør her og nu. Vi kommer løbende, når først der er tændt brand, og så tror vi, at vi kan redde huset, når det står i flammer. Og det kan vi ikke. Vi kan måske redde ruinerne, eller vi kan i hvert fald trøste os selv med, at vi kom der med brandbilen, da branden var brudt ud. Det er typisk sådan, vi reagerer. Vi er altid på en eller anden måde som muslimsk samfund i Danmark lidt sent ude. Det er træls, det er trist, det er dårlig organisering. Vi gør det ikke godt nok. Det må vi vel have lært igen nu af den her lektie. Og så må vi håbe, at vi på et eller andet tidspunkt bliver gode nok til at stå sammen, og jeg mener, stå sammen på tværs af vores forskelle og vores uenigheder om alt muligt, at vi lærer at stå sammen om det, som vi er enige om, og det, som vi er fælles om, og kæmpe side ved side for at fastholde nogle rettigheder. Vi er ikke gode nok til det endnu. Jeg ved ikke, om vi bliver det i min levetid. Jeg tvivler, men inshallah, hver det eneste lille rap over nallerne er vel en reminder til os om, at vi lige skal se til os sammen. بإذن الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Vi beder om, Allah at give dig ypperste og de bedste af dine velsignelser til vores elskede profet Muhammed og hans familie og følgere, ligesom du gav det til vores elskede profet Abraham og hans familie og følgere i begge verdener. Vi beder om, Allah at give os inderlighed og ydmyghed og oprigtighed i den måde, vi tilbeder dig på, og at du holder os langt væk fra at tilbe nogen anden eller noget andet end dig. Vi beder om, Allah, at du lader alle de gode ting, alt det, som vi læser og lærer, fra din bog og fra profetens eksempel, sallallahu alaihi wa sallam, lad det rodfeste sig i vores hjerter, og ikke bare forefindes som teorier eller smukke ord i vores hoveder eller vores sind. Vi beder dig om, Allah, at du gør os til folk, der angrer, når vi gør noget galt, og jeg mener oprigtigt angrer, når vi gør noget galt, sådan at vi har en chance for, og måske endda næsten, hvad vi kan sige, en ret til at blive mødt med din maghfirah på Yawm al-Qiyamah. Vi beder dig om, Allah, at du beskytter vores familie og vores børn imod al den fitne, al den facade, al den ondskab og al den nedrighed, som findes i den her verden. Og vi beder dig om, Allah, at vores børn må blive indskrevet i Jannah mellem os salihin. Og vi beder dig om, Allah, både først og sidst, at du overøser vores elskede profet Muhammed med de bedste af dine velsignelser og fred. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقيموا الصلاة